Jeg glemte at danse på vej ud. Hvorfor sagde du ikke noget? Jamen. Jeg havde ventet. Jeg sad klar med emotes og alt muligt. Så glemmer jeg det. Jeg var bare så betaget af min egen røv. Så det er alt sammen. Det er Kovitas og Jakur her, og vi er tilbage med noget mere fashion famous, og i dag skal vi finde noget tøj til en sweaty summer day. Og vi har 3 minutter til at create vores bedste outfit, og så skal vi stemme om det, og det skal da nok blive rigtig, rigtig godt. Jeg glæder mig i hvert fald. Jeg ved, jeg er rigtig god til at vælge outfits eller sådan noget. Hvad så? Jeg skal bare blive sådan en små nøgndukker. Bare lov. Altså, jeg er bare lidt skuffet over, hvis man kigger på Jakur, så står der, han nu er en pro-model. Det betyder bare, at han har virkelig bare spillet det her virkelig meget. Jamen, der er, ja, det... Hvad er der gået galt? Jeg har en... Der er nogen, der gerne gider at spille det med mig. Det, jeg synes, det, jeg blev virkelig bare betaget det her. Det gjorde jeg altså. Det er dumt. Ja, det... Så... Det, der skulle have været et forsøg på, at vi ligesom skulle være fælles om det her, det blev så, at han bare er professionel, og jeg er en fashionista. Så det er jo også en måde at gøre det på. Ja. Ja, men en sweaty summer day. Hvordan laver man en sweaty summer day? Der er også hår herover, det havde jeg slet ikke set før nu. Nej. Nej, jeg tror faktisk ikke rigtigt, jeg havde lagt mærke til det. Nå, jeg tror at umiddelbart, at jeg kommer til at klare det sådan semi. Jeg ved ikke, hvad folk forventer, ikke? Altså. Nej, jeg ved heller ikke, det er sådan rigtig svært. Sådan rigtig... Men jeg kan rigtig godt lide mange af de her ansigter, man kan få, fordi dem kan man ikke bare få i det normale, uden at man skal købe alt muligt fis, ikke? Altså. Ja. Ja, det er rigtig nok. Og så kan jeg godt lide det der med, at der er sådan en masse variation og sådan, og man kan det. Ja, men, det kan jeg også godt. Er der ikke noget... Er der ikke noget sommerligt? Ja, den her, den bruger jeg. Altså, jeg føler jo, at jeg allerede nu er, hvad man kalder, rigtig sommerklar, ikke? Men altså, det skal være en svedig sommerdag. Altså, sådan en meget varm sommerdag, tænker jeg. Ja. Og så er spørgsmålet lidt, hvad man sådan vælger at anse som dejligt sommertøj, ikke? Altså, hvad man stiler efter, ja. Ja, lige præcis. Kan man egentlig... Har jeg sko på? Nej, jeg skal nok ikke sko på. Men man kan ikke vælge sko separat. Det skal følge med bukserne, ikke? Ja, jo, der skal man. Ja, okay. Eller ja, der skal det nemlig. Ja. Det synes jeg også, der er mærkeligt, hvis der ikke, hvorfor de ikke... Ja, hvorfor de ikke laver det sådan to forskellige. Ja. Men sådan er det jo. Men følger skoene med på den der, det ved jeg ikke. Hvad er det der? Nej, jeg tror, jeg skulle beholde min nuværende shape og form. Altså, jeg er det, man kalder bøf. B-Ø-F. Meget bøf. Jeg er også den der bodybuilder. Og den elsker. Jamen, det er alt, hvad man kan drømme om, jo. Det er jo det, man gerne vil være, eller sådan noget. Lige præcis. Kan jeg, så er det sådan en VIP-shop, jeg er inde i. Ja, det er jo noget fisk. Det gider jeg ikke. Ud med mig igen. Eller hvad? Ja, fidget spinneren er også sådan noget fisk. Altså, hvad filo der er det for noget? Nå, det er også sådan en eksklusiv shop. Altså, det gider jeg ikke. Jeg er klar. Er du klar? Jamen, jeg er også klar på at lave overveje mig. Hold da. Okay, du er meget bodybuilder. Jeg er bare sådan, du ved, sprød, ikke? Ja. Altså, hvis du... Hvordan fandt du den der krans der? Når den er her? Krans, den er det. Ja, okay. Tager du den også? Nej. Det havde jeg ikke tænkt mig, fordi at... Jeg synes ikke rigtigt, det passer ind. Altså, så må jeg virkelig sådan en, der ligner en, der er why. Nå, det er selvfølgelig rigtigt. Eller sådan noget. Men du ligner også bare en alt for bøf far på ferie. altså du... Bøf far. Og vi er i Paris nu. Så er det altså bare godt, det her. Det bliver rigtig, rigtig godt. Det er Frans. Frans. Ham kender jeg. Frans. Det gør jeg også. Det er min morbror. Det er overhovedet ikke min morbror. Nå, der har manden uden ansigt igen. Han er altså just hver gang. Altså, han er travlt med at dømme folk. Manden med de forskellige. Nu er det flukkis i YouTube. Jeg ved, hun er ikke sko. Ja, det er jeg heller ikke, men... Jeg synes bare ikke, den der kjole siger sommer for mig. Jeg ved det ikke. Er det en kjole? Ja, den der top der. Ja, hun skriver et eller andet Paris, jeg ikke kan forstå. Blaguenia... As fresh as Daisy. Okay. Det virker bare... Jeg er ikke fan. Lad mig sige det sådan. Jeg kan godt lide trøjen. Den kan jeg faktisk godt lide. Ja. Det kan jeg ikke. Er det for nogle pong-testehaler? Hvad hedder det? Tæle, du har med? Ja, det ved jeg da ikke. Altså... Pong. Det der, det... Altså, jeg synes ikke, det siger sweaty summer day. Altså, hun har en hoodie på, ikke? Altså... Det er ikke det, jeg forbinder i hvert fald med sweaty summer day. Nej, og så har hun en enhjørning i ansigtet. Det giver ikke mening. Hvorfor har man en enhjørning i ansigtet?
Der er så mange ting, der kunne være pænere. Men jeg vil bare gerne have en top, lad os bare sige top 10, så er jeg tilfreds. Ja, i hvert fald også top 5. Jeg synes, der er ikke noget af det der er sommer. Du går jo ikke i sådan nogle hullede bukser og stramme hullede Nej, bukser i sommer. Nej, det vil jeg nok heller ikke. Men altså, jeg tror, det jeg har på, det er underbukser og ikke rigtige shorts. Er det det? Ja, og lidt. Så for sådan, så kommer ja. Altså, din ben, du skal altså også huske at træne ben, jo, ikke? Ja. Men det glemmer du jo. Ja. Okay, du virker bare som sådan en cocky bastard, altså. Sådan meget, meget arrogant i den der måde, din fremtoning, ikke? Meget bøf, solbriller og sådan en bling på dit smil, ikke? Altså. Jamen altså. Hende der, hun er sommer, altså. Ja, det er hun faktisk. Hun er indbegrebet af sommer, men hun har nogle grimme øjne. Det er selvfølgelig lidt uheldigt. Ja. Altså, hendes næse eller mund sidder lige mellem øjnene. Altså, what the fuck? Det gør de altså ikke. Det gør man altså what ikke. The så er det koala-testen. Så er der 5 stjerner nu. Jeg gav dig kun 3. Hvad? Jeg er ærlig omkring det. Det er stadig den højeste rating, jeg har givet. Nå, okay. Jeg har kun givet 2, og så en 3'er. Det er måske også for nemt. Jeg kan faktisk ikke... Jo. Så, ja, den er altså også meget sommeragtig. Men jeg ved ikke rigtigt, om jeg forbinder pink med sommer nødvendigvis. Det er ikke rigtig sommer, det er bare... Nej. Det er faktisk lidt underligt. Jeg glemte at danse på vej ud. Hvorfor sagde du ikke noget? Jamen. Jeg havde ventet. Jeg sad klar med emotes og alt muligt. Og så glemmer jeg det. Jeg var bare så betaget af min egen røv. Vent, hvad? Oj. Betaget af din hvad? Hvad? Hvad snakker du? Ej, hvad? Var det vigtigt? Okay. De har ikke forstand på stil. Det har de ikke. Jo, okay, hvis jeg ikke. Hvis jeg ikke er kommet på et eller andet, så... Top 5, ja tak, jeg kom i top 3, så det kan jeg godt lide. Jeg er tilfreds, men du skal også lige tænke på, det er dig, der faktisk er den professionelle model af os to, ikke? Og så er der mig, jeg er bare fashionista, og ikke aner, hvad jeg laver, men alligevel, så formår jeg bare at udradere dig i hver eneste af vores contests. Altså, prøv at kigge her på top, der ligger du nummer 2 over dem, der er med i det her game over wins. Jeg har 3 wins, hvorfor har jeg 3 wins? Nej. Har alle... Nej, alle har ikke 3 wins. What? Jeg har da kun vundet 1 gang, tror jeg. Nå, jeg har åbenbart vundet 3 gange. Eller er det bare, når man kommer i top 10 eller top 3, at man vinder? Top 3? Jamen, altså, tæller det som en sejr? Jeg tror, du skal vinde. Altså, jeg har da kun vundet 1 gang. Mm. Men jeg er til gengæld kommet i top 3 3 gange, tror jeg. Ja, det er måske også... Jo, det kan godt være, du skal bare komme på selve... Ja scoreboardet, okay. Eller sådan top 3, så... Me when I'm old, oh nej, det er jo allerede nu for mig. det var dumt sagt. Nå, ja, vi har 3 minutter til at gøre os selv gamle, eller se ud. Man prøver vel at se hip ud, men man gør det bare ikke. Ja. Man gør det på en dårlig måde. Ja. Så jeg har lidt en fornemmelse af, hvordan jeg godt kunne tænke mig at se ud, når jeg engang var gammel. Altså, jeg siger ikke, at det er sådan, jeg vil se ud, når jeg bliver gammel, men jeg forestiller mig, at det er sådan, man ville se ud, hvis man var gammel og prøvede at spille hip. Ja. Mm. Ej, det er bare mærkeligt, tror jeg. Den her. Man kan også rende rundt og ligne en vandmelon. Hvorfor skulle man rende rundt og ligne en vandmelon, kan man jo så spørge om. Det ved jeg godt nok ikke. Ej, det her det er faktisk et svært tema, vil jeg sige. Ja, det er jeg sgu også lige til at sige. Jeg synes godt nok, den er lidt svært, den her. Jeg skal ikke rende rundt og ligne en vandmelon. Det skal jeg da virkelig, ikke? Ej, det... Sådan der. Det er perfekt. Så nu render jeg rundt med tatoveringer på min arm og camouflagebukser. jeg kommer den buffet! Åh, skal Elvis over, mand. Jeg skal lige have en af de der hår af. Sådan der, så skal jeg bare... Done. Og så skal jeg lige have et nyt ansigt, som man siger. Nej, jeg kan ikke farve det her hår. Det er lidt uheldigt. Kan du ikke farve det? Det burde du da kunne, tænker jeg. Jo, men så skal man tage sådan noget hvidt hår. Nå, det har du ikke gjort. En af de hvide, ja. Det havde jeg ikke lige... Nej, det havde jeg ikke lige gjort, nej. Altså, når det er, man siger old... Mener de så gammel, eller sådan ung gammel? Me when I'm old. Altså, jeg tror, du skal finde noget tøj, som du sådan... Jeg ved ikke, om du skal...
Jeg ved ikke, om de mener, at det er sådan noget tøj, du vil gå i, når du var gammel. Altså, når du er gammel. Nej. Hvad synes du om et fuldt skæg? Ej, har du... Ej, jeg skal fandme også. Jeg skal skæg. Jeg virker som sådan en meget ung, gammel mand. Hvis hvorfor det du skæg? Det kan jeg ikke huske. Jeg tog bare et. Ej, okay. Men hvad, er de her VIP-locked, eller hvad? Nå, jeg skal nok fjerne mit nuværende hår, før jeg kan gøre noget. Lad mig nu fjerne det, Don. Hvad for en frisyre tror du, jeg vil have, hvis jeg var gammel? Sådan en der, tror jeg. Ja, det her, det ligner mig, når jeg bliver gammel. Det er 100. Prøv lige at overveje det. Altså, mangler en tand, ligner en fordrukken idiot. Ligner en idiot. Wow. Ja, okay, det er måske lige hårdt nok, men du ved, hvad jeg mener, ikke? Jeg tror, det her, det er mig. Okay, det er måske ikke mig, men det er mig. Men hvad? Det er ikke dig, men... Ja, tak. Jeg tror godt, jeg kunne forestille mig selv med tatoveringer ned ad armen, eller et eller andet. Nej, det tror jeg virkelig ikke. Nå, er du klar? Det bliver rigtig godt. Nu er vi i Tokyo. Ja, tak. Ja, Tokyo. Det kan Tokyo Drift. Ja, der har jeg været. Nej, det har jeg ikke, men hvad? Nej, det har jeg ikke. Nå, welcome to the fashion of the fashion my family show. Woohoo! Manden uden ansigt er der stadig. Yay! Det er min bedste ven. Jeg ved ikke hvorfor, men dommer. Han skal åbenbart bare være der. Ja. Så er det dig, Jakur. Hvad er der mig? Øj, jeg skal lige huske point. Du får fem. Altså, din ben er bare... Ej, jeg kan ikke lide din mund. Men altså, du får en femmer alligevel. Det skal man jo give. Det skal man jo. Altså, det er regel nummer et. Man skal give... 5, når man kender hinanden. Ja. Så er det T-J-C-M-S-D-F, eller sådan noget. Y-H-Y-F. Okay, det er... Holy. Jeg ved ikke, jeg gav hende en 2'er. Det er måske lidt lavt sat, men jeg ved det ikke. Jeg gav hende et. En 1'er? Okay, så tog jeg højt, lige pludselig. Og så er det Gabri... Hvad? Det var bare... Nej, det er en 1'er. Det er en 1'er. Altså, der er ikke noget der. Det var bare... Kanto. Jeg ved ikke, hvad kanto betyder. Jeg har sikkert svinet en hel nation til nu. Eller sådan et eller andet dumt. Det ved man aldrig. Så det er Rafael. Jamen, det er igen ikke en, der ser gammel ud. Jeg tænker, man skal se lidt gammel ud, før det ligesom giver mening. Hun render bare rundt i alt for lidt tøj og kattemakeup. Altså, det tænker jeg umiddelbart ikke rigtig stemmer overens med at være gammel. Det er i hvert fald ikke sådan, jeg ville se noget ud, når jeg var gammel. Nej. Så der er en, der har forstået konceptet. Måske ikke rigtig overhovedet. Det får også nitter. Jeg tænker jeg har svært ved at forestille mig det der. Det er også et svært tema. Ja, det er det. Altså, det er det virkelig. Men nu er det koala-testen. Whoop, whoop. Prøv lige at overveje det der. Det er jo den ultimative gammelmands... Og så står der bare et eller andet bag på din ryg. Nej, det er en rygsæk. Ej, hvor du woogie er. Ja. Jeg vil faktisk sige, den var god. Men den er også virkelig dårlig. Altså, jeg tror ikke, folk læser de der temaer. Det er ligesom os. Vi læste heller ikke temaet de første par gange. Lige første gang, der. Der havde vi fuldstændig misforstået det. Der rendte vi bare rundt og tog hår på, og så var det det. Ja. Men altså... Og alligevel kom vi på podiet. Ja. Hver gang hende der Lara Kitts, hun kommer, ikke? Ja. Så tænker jeg lakrids. Ja, det kan jeg godt forstå. Lakrids. Welcome to lakrids. Lakrids. Den fik en 2'er. Fordi jeg forestiller mig, at gamle mænd, eller sådan, man har en tendens til at klæde sig lidt underligt, når man... Den får også en 2'er. Men hendes ansigt er rimelig godt dækket, så det er nok også positivt nok. Ja, det er jeg igen. Jeg giver 1 igen, fordi det der, det er jo ikke... Giver du kun 1'er, eller hvad? Nej, jeg har også givet en pige 2 også. Nå, okay. And the winners are... Ja, der står vinder i flertal, så det betyder nok, at man vinder. Ja. Hvordan blev... What? Hvor var jeg? Jeg synes seriøst, min var spot on. Skal vi lige... Jeg er skuffet der. Jeg blev nummer 4. Okay, vi fik alle sammen 15 stjerner. Jeg er skuffet. Hvor fanden var min podieplacering? Det var så ufortjent, det der. Nå, jamen, så må vi lige tage en tredje og sidste runde, og så må vi se, om det bliver godt eller ej.
Hvor mange af de der stjerner har du egentlig dernede? 271. Ja, okay, jeg har kun 100, så... Nå. Ja. Så ved man da også bare, at du ikke har noget liv. Nej, okay. Hvad? Ja. Kan du så? Ja, jeg skal nok være ordentlig. Nå, men jeg glæder mig lidt til at se det næste tema, og så forhåbentlig komme på podiet igen, fordi jeg er da virkelig skuffet. Altså, jeg synes, min var rigtig god. Altså, hvis jeg selv skulle sige det. Og det bliver jeg nødt til, fordi det synes folk åbenbart ikke. Lol, what? Hvad nu? Ej, det ser malet ud, man kan gøre der i stolen. Hey. Dum. Is this too much? Det er jo også et svært tema. Jamen. Så er det jo sådan noget med, så skal man have sådan noget, alt sådan noget. Jamen, man Så skal vel skal have man noget, som er lige på grænsen til at være for meget, tænker jeg. ja, præcis, det er lige præcis det. Så skal man gå. Okay, men jeg har en idé om, hvad jeg godt kunne tænke mig. Ja, det har jeg nemlig også. Men jeg synes, det er et svært tema lige pludselig at få. Ja, præcis, det er virkelig. Det bliver så mærkeligt. Det bliver virkelig mærkeligt. Det kan jeg allerede nu fortælle Oj. dig. Men hvad er det her for noget fis? Jeg skal herover. Så vælger vi den der. Bum. Oh, jeg ser bare dum ud. Ej, hvad? Hvad Hvordan nu? er det du? Ej, okay. Mig eller hvad? Ja, du ser godt nok. Nej. Oh my god, Men er det for meget? man. Jamen, det er jo, altså, jeg tror faktisk godt, du kunne gå hen og få en Jamen, er det god ikke lidt det, det placering på handler den om? der. Så derfor så er det Jo. vel i og for sig fint. Jeg skal bare have noget hår på hovedet også, tænker jeg. Altså det her, det er jo en frisyre. Jeg kan ikke sige, det er en frisyre, jeg selv kunne finde på at gå med. Men det er en farvehår, jeg godt kunne finde på at gå med. Ej, det er godt det her. Fuck, jeg ligner den. Det tager du. Hvor er du henne? Er du stadig med navn? Nej, det er ikke. Hvor er Jeg render rundt her. Nej. Det er jo bare ens værste mareridt, der løber der. Ej, det er dumt. Det er virkelig dumt. Ja. Ah, men det er godt. Er alle de her VIP-locked eller sådan noget? Ja, det er altså sådan noget VIP-fis. Eller også så er det, fordi jeg har tre stykker cloth på. Det ved jeg ikke. Nå. Ja. Jeg ved ikke rigtigt, om jeg kan gøre så meget mere, men jeg tænker umiddelbart, at det her, det er... Ej, jeg skal selvfølgelig have et... Nej, hvad skal jeg gå af med? Jeg tror, jeg går af med min øre, så. Fordi jeg skal gå af med en af tingene, før jeg kan have et halstørklæde på, og jeg tror, ørerne umiddelbart er det, jeg vil undvære. Så det gør jeg. Og så skal jeg have en anden farve hår, tror jeg. Fordi så behøver de jo ikke at matche mine ører, når de ørerne ikke er en ting længere. Hvad er det her? Har jeg solbriller på? Hvad? Hvorfor hører de her solbriller til? What? Det giver ikke mening. Ja tak, sådan der. Så er mit ligesom rigtig godt. Men hvorfor har jeg grimme solbriller på lige pludselig? Fulgte de med? Nå, de fulgte med det der halstørklæde. Og det passer sikkert meget godt. Jeg vil faktisk sige, at det er et bedre en end den første der. Eller den lige før, hvor det var, at jeg skulle ligne en gammel mand. Så det her er måske lidt bedre. Det her, det giver heller ikke bare nogen mening. Det er Aarhus, det er, tror jeg. Hvor er du henne? Det tænker man også. Jeg er oppe, der hvor man vælger at have det og sådan noget. Nå, okay. Jeg vil faktisk sige, at... Ups. Jeg har faktisk præsteret... Nå, det er noget, jeg ikke kan sige. Nu er vi i New York. Jeg føler faktisk, jeg har præsteret at lave en bedre When I'm Old nu end før. Og den før, synes jeg, var perfekt. Ja, okay. Så det er selvfølgelig lidt uheldigt. Manden uden ansigt er der igen. Min bedste ven. Min eneste ven. Min Som altid. Rafael er også bare en... Det er altid noget. Altså, jeg startede jo med ligesom at gå ud. Er det der too much? Altså... Ja. Jeg giver den to. Jeg gav den også to. Men jeg tror også bare, at folk har en tendens til at give lave ratings. Og så derfor skal man give en lav rating. Men den her... Hold op. Der er fem stjerner. Det Jamen, er vi enige? Altså, han ligner jo... Okay, det er det faktisk. Ja, yeah, det er When I Move, det der tur. Ja, det er det nok.
den har været bedre. Jeg ligner sådan en, hvad ja, kalder den der, du havde, tror jeg. Hvad? Det er en rigtig vild sweater. Men den sweater, der var den der dengang, det var det gamle... Det har den jo nok været, jeg tror bare ikke, jeg har set den. Den her, den synes jeg ikke ser ud af meget, altså. Nej, altså det... Det er jo ikke, det er jo ikke for meget, det er jo bare sådan noget, man normalt vil gå i. Jeg vil nok ikke, men altså, man kunne nok godt. Nej, nej. Men hvis du har lyst til det, jeg kunne, så skal du selvfølgelig have lov til det. Nej, hvis du vinder ikke, jeg bliver så skuffet. Hvorfor har du dyreben? Nej, det er bamseben. Det er sådan et bamsekostym. Nej, det er dumt. Nå, griner, hvis jeg vinder. Det der, det er en toer. Jeg synes ikke rigtigt. Jeg synes også, det skal have et realistisk snært. Ligesom din snabel. Den var ikke så realistisk, men jeg bliver nødt til at give dig en femmer. Den der? Nej, dig. Nå, for fint. Jeg troede lige. Den der, den er... Den er en toer. Ja. Den er ikke for meget, men den er heller ikke for let. Altså. Det er da ikke også der, ved siden af til ved temaet. Altså, vi forstår da godt, hvad temaet er ude på. Jo. Det er det. Altså, vi er gode eller sådan noget. Nå, så bliver det Annie Gabrielle i 91. Hvis hun er fra 91, ikke? Hun ligesom. Laver lige bassarmen. Okay, det er ikke for meget. Det er for en toer. En solid toer. Jeg vil bare gerne i top 3 igen. Jeg synes, det var virkelig skuffende. Kanto, hvad er det der? Hvad er det der? Jeg ved ikke, men nu kommer Lakris 1, 2, 3, 4, 5. Åh, nej, igen. Det er jo... Hun får en 2. Hun har nogle virkelig skræmmende øjne. Altså, det er virkelig øjne skræmmende. Øjne er ikke for meget, men det er måske også kun det eneste. Ja, og så har hun en tatovering i lægen, åbenbart. Ja, det ved jeg ikke, hvorfor man har. Altså, man kan ikke selv se den. Det kan godt være, der er nogen, der synes, vi er høje i... Og den er for meget. Alt for meget. Alt. Hvis den der vinder, ikke? Det skulle ikke undre mig, hvis den gik hen og nej, den der giver ikke nogen stjerner. Det må den ikke. Jeg Nixon. Gav den en. Nå. Jeg giver den ikke nogen stjerner. Jamen, så får den 5 automatisk. Ej, det gør den ikke. Det var bare ej, det blev lige pranked. Så til der. Nå, er det så den sidste nu? Hvad får jeg for et resultat? Please, giv mig en top 3. Ej, jeg ved... jeg kender mit publikum. Ej, hvor er jeg vildt til deres spil. Ja, blev nummer 6. Ja, nå. Vi bliver næsten nødt til at skal lave en video mere med det her. Ja, det tror jeg også umiddelbart. Men ved I hvad, drenge og piger, vi vil gerne sige tusind tak, fordi I kiggede med. Hvis I kunne lide videoen, og hvis I kunne tænke jer at se en tredje video med det her, så smid en kommentar og et like, og så ses vi næste gang. Hej. Hej.